Til en ny nudelsmagning, jeg fandt op i Bilka i Kolding. Og hvad jeg kunne lige finde, der var der kun fire varianter af de der specielle pot noodles. Og hver af nudlen har jeg sådan nogle specielle navne og sådan lidt det værd. Det er ikke sådan på den måde, at her står der uforglemmelig. Og så står der noget bag på bagsiden her. Jeg vil ikke lave sådan en review, det er jo en smagsprøve, så det bliver jo ikke en lang video. Og jeg vil sige, at jeg vil starte med den, der hedder Original Curry. Og som I kan se, det var meningen, at jeg ville sidde på knæ og spise det, men jeg kunne ikke få mit kamera til at fungere til at række så langt. Så vi gør det på den her måde, og nu smager vi på det her. Det er stadigvæk lidt varmt. Det har stået lidt, fordi at den sidste havde ikke fået nok vand. Så nu smager vi. Åh, det var varmt. Og den smager ganske godt. Den smager ganske normal karry. Og det tager 4 minutter om at varme op med en elkedel og putte vand i og sådan ting. Det er rigtig godt. Så tager vi næste. Den kan jeg faktisk rigtig godt lide. Smager karry. Så tager vi den, der er med kylling og sammignon i. Den bliver spændende. Så lad os se. Jeg føler ikke, det hele er rørt rundt ordentligt nok. Der var nogle klumper i. Så nu prøver vi. Den er varm. Den er rigtig god. Den smager faktisk rigtig godt. Jeg tror, den her. Det her, det er lige noget for gisen. Og der står også hernede, bliver heldemodig. Hernede i hjørnet, be heroic på 4 minutter. Og den første hed, vær uforglemmelig i 4 minutter. Og så tager vi næste, og jeg kan rigtig godt lide den med kyllinger og samyon. Den var rigtig, rigtig god. Så prøver vi sweet and sour, og i nederste står der power par, et par i hvert fald i 4 minutter. Så den smager vi også lige.
Den er lidt syrlig, tror jeg, det er. Så jeg tror, det er sådan noget lidt sur-sød-agtigt. Ja, det er noget ligesom sur-sød-sovs-agtigt smag. Det smager rigtig godt. Rigtig godt i åben. Så og det må jeg sige, den kan jeg godt lide. Det minder mig meget om de der China Box, man får at putte sursød i. Og det smager rigtig godt. Den kan jeg også godt lide. Det er også min favorit. Så tager vi den sidste, som jeg tog som det sidste. Den er meget, meget tung. Jeg ved ikke hvorfor, men her der er sticky ribs, sådan noget klistret kød i. Det lyder i hvert fald ribben, rib. Det er sådan noget ribben. Og der står, become the master. Bliv mesteren i 4 minutter. Og den tager vi. Og den er rigtig varm, fordi det var den sidste tung. Og den er også meget, meget varm i forhold til de andre, kan jeg mærke. Så her skal jeg pusle lidt bedre. Så sådan lidt. Næh, sådan lidt, ja. Det smager okay, men det smager ikke så meget, men godt spises. Og jeg vil sige, at min top favorit er, det må være kylling og svampesmag. Det er min nummer 1. Så kommer sweet and sour. Sur og sød. Det giver jeg nummer 2. Nummer 3 vil jeg give original kaj. Og den sidste plads vil jeg give en sticky ribs. Jeg håbede faktisk, at den her, det var en første plads, for det var den, jeg gemte til sidst. Men jeg synes ikke, den var så... Jeg troede, det var sådan en der smagte rigtig af kød og sådan lidt en lille smagsbombe der. Men det var ikke lige det, jeg håbede på. Men jeg vil sige tak, fordi I så den her lille nudelsmagning. Det vi havde i det jeg havde i Kolding og i Bilka i hvert fald. Og det er måske noget, jeg godt kunne finde på at gøre igen. Altså, og jeg glæder mig til at vise, hvad for nogle smag jeg kommer i fremtiden med. Jeg ser rigtig frem til, hvad fremtiden bringer, hvad jeg så bringer. Jeg har nogle gode idéer. Så I må fortsætte en god dag og god aften. Og hvornår I ser den. For Wicked Magic. Hej hej!